Samfundet er midt i en kærlighedsaffære med trådløs teknologi. Vi kommunikerer trådløst på farten og alle vegne. Det er så bekvemt, at de færreste lægger mærke til de advarsler, der dukker op omkring os. Alle trådløse apparater udsender mikrobølgebestråling, også kaldet elektrosmog. Og nogle kilder er uventede og tæt på kroppen i lang tid. Alt imens videnskaben fortæller os, at børn og unge er de mest sensitive over for denne bestråling. Samtidig fyldes skoler med wifi. Men midt i teknologiforelskelsen kan det være, at mange er strålingspåvirket uden at vide det. Vores sult efter data har på kort tid drevet ekspansionen fra 2 til 4G og nu til 5G uden forundersøgelse. Med 10.000 vis af nye satellitter i rummet og millioner af nye mobilmaster i alle byer og ude på landet over hele kloden. Alt dette kræver massive datacentre, der trækker megawatt i strøm. Men hvor skal energien komme fra? Kan det gøres bæredygtigt? Eller skal der kernekraft til at forsyne vores datasult? Og hvad med alle de mennesker, der ikke tåler bestrålingen? Hvor skal de flygte hen? Men modstanden organiserer sig globalt, og flere lande melder sig til Stop 5G-bevægelsen. Imens opruster advokater til kamp mod telegiganter og myndigheder. Det er nu, at vi skal samles for at beskytte vores jord mod den massive elektrosmogforurening, der truer insekter, fugle, dyr og mennesker. Derfor afholdes igen Worldwide 5G-protestdage den 18. og 19. september, hvor grupper og organisationer rundt omkring på jorden i fællesskab gør politikere, regeringer, medier og befolkninger opmærksom på de biologiske skader, som den trådløse elektrosmog forårsager. Gå ind på hjemmesiden www.stop5ginternational.org for at se mere om de internationale events. Og som optakt til de internationale Stop 5G events, kan du den 17. september kl. 20 deltage i et dansk webforedrag, hvor du kan høre om Videnscenteret for elektroforurening, hvordan du forhindrer opsætning af telemaster, om de usynlige ofre for elektrosmoggen, og hvordan du beskytter dig mod elektrosmog, samt de europæiske og internationale samarbejdsnetværker mod elektrosmog og 5G, og om strålingens helbredseffekter og videnskaben bag, samt om energiforbruget vil eksplodere med 5G-udrulningen. Se mere på www.stop5g.dk.